Hej, og velkommen til Destiny Beta noget, hvor jeg spiller som Mr. Anders og Vitaminer. Og nu står vi bare og skyder åbenbart, og bare hygger os med det her. Ada! Hvor er I hen? Hvor skal I hen? Vi skal den der vej. Så lader I bare mig være! I sagde det, at vi gik! Jamen, det hjælper da ikke noget, når jeg er død! Kan I sidde på den med mig? Nej. Nå, så ses vi. Det her er noget, vi skal. Vent på mig! Kunne I ikke lige vente på mig? For fuck's sake, okay, jeg skal lige skrue ned. Jeg venter. Okay, jeg flyver tilbage, jeg flyver tilbage. Tak. For fuck's sake, man. Folk kan ikke høre. Og det måske er jo sådan en positiv ting. Ja! Og så var det for dig til at virke mere sindssyg, end du faktisk er. Ja, jeg kan godt lide det. Okay. Hvad er det for noget, du har der? Motors! Det er motorsøgning! Ja, du bare skub mig ned og bræk min... Den er fucking sej, mand! Okay, nej. Oh! Og så udlægge den. Selvfølgelig skulle du udlægge den. Hvorfor fuck skulle du udlægge den? Kasper. Vi har snakket om det her. Jeg ødelægger alt, jeg rører. Lortevåben, okay, jeg har her. Og så skal vi over og hack den her. Nej, bliv nu her. Jeg bliver her. Jesus Christ, Kasper. Så negativ. Hey, netop med dig. Det er mig, der er negativ her. Nu har jeg en sniper, tror jeg. Hvad fanden er det her? Skal du skyde mig? Hæ? Ja. Hvorfor går I helt fra mig? Vi skal den her vej. Jamen, jeg kigger på våben. Okay, Anders, bliv her. Det er også godt, vi skal lige... det minder mig, at der vi spillede det her første gang i aften. Det failed du i det her op til flere gange. Altså, Kasper, du er klar over, at man kan dobbelthoppe, ikke? Jo, men når jeg dobbelthopper, så laver du sådan en underlig en. Det er meningen, den stalte, for du har tjekket af. Det er meningen, du stalte. Sig nu stille, I er så provokerende. Jeg er ikke på gerne lige nu, jeg fortæller dig bare om spil. On your right, a waterfall of Vex milk. Yes, Vex milk. Bye. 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 Bang. Bang. Og ja, det er nødvendigt at sige bang mange, om man skyder. Bang, bang. Så skal jeg edderbakke lige sige mange gange bang. Altså, sige bang hver en sang, og blikker mig, det er ikke tag, hold kæft, det bliver mange bang. Bang, bang, Ola. Bang, bang, bang. Bang, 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 bang. For fuck's sake, Kasper, vi er fløj... Det er, har alle spil, for fuck's sake. Alle spil har en headshot. Ikke alle. Nævn to. GTA 5 blikker du ikke hovedet af for... Altså, de har stadig headshot. Nej, men du har stadig headshot. Du skader mest, hvis du rammer mig i fjeset. Det er rigtig nok, men hovedet flyver stadigvæk ikke af. Jamen, det er ikke sådan noget, jeg mener. Det er, når man skyder mig i hovedet, så skader det mere. Åh, på den måde. Ja. Be fine. Ja, alle spil har det. Eller de fleste spil. Jeg kan godt komme på et, men så skal jeg virkelig tænke mig om. Nej, jeg kan godt komme på et skydespil, men så skal jeg virkelig tænke mig om. Lad mig lige tænke. Jeg mener, der er et, men du er da også ved at spille der de der fucking... på et tidspunkt spillede jeg så mange Japans spil med af, at der fløj sådan en robotdragter. Og det var ikke alle sammen, der sådan havde hoveder, som kunne ikke lave headshots. Fordi at robotterne er ikke koder. No. Ups. Anders. Det snakker vi ikke om det her, okay? Ja, Anders, kan du huske dengang du faldt ned? Og blev skudt i ryggen. Hvad? Der var en sten, der blokkede mig. Ja, du husker, at du døde af din motorcykel, hva? Nej. Godt, så holder vi kæft os begge to. Du snakker, Kasper, deroppe. Hold din kæft! Det var ikke min skyld, jeg hoppede over, hvad den fuck skulle jeg se, der var en glimmeblok, der blokerede. Okay, hvor skal vi op hen? Jeg er på
Unlimited power. Jeg er kommet til for at gemme spillet og døde. Jeg gik på noget jord, hvor jeg gemte jorden, og nu er jeg død. Nå, jeg kan godt respawn. Hvorfor siger den ikke en eller anden? Okay, jeg er død. Så var det godt, jeg er her stadig. Okay. Ja. Så det vil sige, at vi er døde. Yep, vi er døde. Kom nu, spawn! 15 sekunder. Jeg kan ikke vente 15 sekunder. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ah, jeg skal nys. Ah! Sig stille. Hello, røv. Yippie, jeg klarer det. Hallo, se, jeg klarer det. Mor, fuck, vær stolt af mig. Fuck dig. Please. Åh, oh, nej. Men er det ikke sådan lidt trist? Hvor fanden? Hvor Andersen? Nu er du død igen. Det snakker vi ikke om, det her. Jamen, vi kan ikke komme ned til dig. Jeg vil gerne. Herover, Anders, kan du se den der blå kugle? Når jeg siger til ham, vi kan komme ned til ham, så er det fordi, vi ikke gider komme ned til ham. Nå. Jeg fik Kasper hader mig, husk det. Ja. Så, Kasper, hvor blev du af? Jeg er væk. Jeg er nu ude og slå roller ihjel. Jeg står bag jer. Jeg skal ligge som nummer 1! You're number 1. You're the number 1, hey! Pokémon-træner nu, jeg vil være nummer 1. Bam, bam, bottom. Pokémon vil jeg godt hygge mig med, for jeg er pædofil. Pokémon! De er kun 11 år. Og de viser deres trusser frem. Pokémon, vi elsker. Kasper, jeg føler, jeg lærer noget nyt om dig hver eneste dag. Hey Kasper, prøv at lave en musikvideo med den der. Og se, hvornår får hende der Jubakoba efter dig med den musikvideo. Oh. Jamen, jeg synes bestemt, at Pokémon det er pædofil. Ja, det er sådan. Men jeg vil sige, at Dragon Ball har nogle værre seksuelle scener end Pokémon en gang imellem. Det er edderbakken også mange år siden. De rækker fucking Dragon Ball. Ej, det gør de da ikke. Jo, de gør. Ej, nej, jeg tror ikke på dig. De har gjort det færdigt, jeg ved. Jeg ved, de har nævnt omkring over 200 gange. La, jeg tror ikke på dig. Altså, og lad os sige, over 200 gange i første sæson, som der kører på DR1, der har de sagt det her. Nu står du død, dit svin! Og der har de sagt cirka omkring over 200 gange i første sæson. Det kan det være derfor, at de er kommet videre med danske stemmer. Ja, det kan nok være derfor, fordi jeg synes faktisk, den havde nogle gode danske stemmer, mange af dem. Freezer, den danske Freezer, den var genial. Ja, det synes jeg også. Den gang, de nælede de helt forstejlet. Da min mor og far, de sad og så, så sagde de, er det ikke ham der for taxa? The fuck? Min mor, jo, det er min mor. Det er en serie, som hedder Taxa. Nå, jeg tænkte lige, at de havde mødt Freeza i Taxa'en. Jeg ved, min mor, hun har også set Taxa. Så jeg var cirka, man var 5 år gammel, da jeg så Dragon Ball på DR1. Så det var, at hun hørte den der Freeza-stemme. Så siger hun, Anders, du skal ikke se det der, du er for ung til at se Taxa. Taxa, der er ikke noget Taxa i det her. Men jeg er Dragon Ball. Hvor fanden snakker du, mor? Jeg ved godt, du er ude. Det moderne manga-verden, men Taxa, der skulle da ikke en Taxa. Altså, jeg så det ikke på DR1, jeg så det altid på Ramazan. Da jeg så Dragon Ball på dansk. Det bandede de også, eller er der sådan en biblyd? Nej, der var det bare, de ikke sendte de episoder, hvor de bandede. altså alle sammen. nej, svin er okay, men når de sådan rækkede fuck og alt det der. Ja, Danmark, de er lidt mere peaceful med det der. Men det er jeg synes bare, det er dejligt, at Danmark ikke går ind i det der amerikansk pis med det nytter ikke noget, vi siger fuck og sådan nogle børn, der kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Nej, hvad fanden gør de så, når de kommer ud i den virkelige verden? Kommer der også sådan nogle bibluede folk, hver gang folk siger en eller anden kan? Nej, så skriger de, det må du ikke sige. Det må du ikke sige, for du er en pige. Den grund, jeg så dig på DR1, Nellermiller, det var fordi, at DR1 Remensiak var ikke opfundet, da jeg var 5 år gammel. Nå, ja, okay. Hvad? Okay. Jeg er tabt. Det kører jeg så.
Du nakkede en af. Okay, vi døde alle sammen! Ja. Åh, se lige, hvem der gjorde det bedst. Og vent. Jeg troede ikke, vi fik lov til at starte igen. Vi er nødt til at gemme den der. Den er god. Der er bare... Kan man godt få nye våben i det her? Nej. Altså, det ved jeg, man kan, men ikke i betaen. Nej, ikke i betaen. Men jeg ved, Karrieren, er det ikke ham der, den skalddyre fra Dragonfall, der hedder det, Karrieren? Kuririn. Ja, Kuririn. Jeg så det faktisk for nogle par år siden på DF-amplisering, for at se, hvordan de har censureret det. Det synes jeg ikke, når man ser Kuririn dø på samme måde, som de har gjort for nogle par år siden. Nej, han skulle springe i luften af Freezer, men jeg kan ikke huske, hvad der skete i den danske censurerede version. Jeg kan huske der, at den bliver vist på DR1, og ser den bare alt flyve fra kroppen, da han springer i luften. Der, det ser jo bare en røgsky, og det er det, og ser du ikke Korean mere. Det er lidt mærkeligt. Ja, men husk, alt skal være børnevenlig i Danmark nu. Nej, det synes jeg. Nej, ikke længere. Ikke længere i hvert fald. Nej, men jeg håber ikke, at alt det ender med at blive børnevenlig. Det håber jeg ikke. Nej, vi skal kraftedeme begynde at være ligesom amerikanerne, mand. Hey, jeg synes godt, jeg gider næsten ikke ved danske. Nej, men altså, vi danskere, vi er altså rigtig dårlige til at holde ting børnevenlige. Nede i den kiosk, der sådan lidt tid væk fra mit hjem, ikke? Ja. Der sælger de pornoblade, og børn kan bare lige gå ind og købe dem. Okay. Du skal ikke vise ID eller noget som helst, du kan bare gå ind og købe dem. Jamen det synes jeg da, altså jo, okay, måske ikke lige pornoblade, det skulle måske lige være en anden sted. Men et eller andet sted, jamen pornoblade, hvis man ser pornoblade hver dag, jamen så ved man, hvad pornoblade er, og så sidder man, jamen så er man ligeglad med det. Så altså, så kan man sagtens snakke om pik og patter og sådan noget, uden at man sidder i bryster. Altså, det gør jeg stadig. Det var det, som jeg var pisse træt af, hver gang jeg gik i sko, hver gang der var nogen, som sagde tisse, mand. Pinlig i hovedet. Altså jeg sagde det. What the fuck, du har en pik, man, selv, mand! Nej, men altså, så har du ikke set min klasse, mand. Vi skriger sådan... Hvis vi har biologi, så kan du fortælle mig, hvad der er på en kvindelig krop. Fisse! Fisse, ej. Og der sidder bare en i den anden lokale og bare skriger det op. Fisse! Det eneste tidspunkt er at grine til seksualundervisning. Det var fordi, at stolelæreren, han havde sat en dansende dildo på skærmen. Og kunne jeg ikke lade være med at grine af den. Så har man kraften også en sej lærer. Altså seriøst, han satte en skærm op med, hvis du lærer om seksuel undervisning. Det første, der popper op i den video, kig, vel eller undskyld. Robotterne, de der monstre, de angriber robotterne. Ja. Ja, det er fordi, det er ikke alle monstre, der er sammen. Undsigt. Er der slet ikke noget ammunition nogen steder? Jeg er ved at løbe tør. Ikke sådan rigtigt. Men så han sætter den så i den video, første kapitel, den video, som sagde til seksuel opvisning, det var en dansende dildo. Det lyder lige som min form for video. Det lyder som sådan noget, jeg kunne have fundet på at lave. Ja, altså jeg tror, hvis de havde lavet det på dansk YouTube, så tror jeg, den er blevet kendt ned. Ja, okay. Ej, Nila for helvede. Nå, okay, det så ud som, du var død. Men alligevel for helvede. Kender I den YouTuber, der hedder Kongen? Hvad for noget? Kender I den danske YouTuber, der hedder Kongen? Nej. Han var kendt til at begynde med at lave YouTube med survival games. Altså sådan noget som Ark, DayZ og andre af sådan nogle zombie games, alt det der. Men her på nydelig dansk, de går til Roblox. Og for 4 dage siden siger han faktisk hvorfor, at alt det der med YouTube, dansk YouTube, som er børnevenlig. Så tjener han ikke så mange penge på det, som han ikke gør mere på hans zombiespil. Men det var sandt nok. Ja, det er rigtigt nok. Men han indrømmer faktisk, at han laver det kun for pengene. Og ikke fordi han er glad for det. Det er der altså rigtig mange danske YouTuber, der gør. Det ved jeg. Men jeg troede, det var dem, der sagde, at han ikke skulle gøre det for pengene, fordi de synes, det er super sjovt. Se, det er min side, det der synspunkt, ja, det synes jeg. Det skal være sjovt, det skal ikke være sådan noget. Gør det kun for pengene, og hvis jeg ikke får views, så gider jeg slet ikke lave videoen. Ja. Så
kunne jeg lige så godt stoppe. Det kunne jeg også, for jeg har ikke engang slået det der pengehaløj til. Nå, nej, det er heller ikke. Det har jeg totalt heller ikke. Så jeg synes jeg, du skal give de 4 kroner tilbage, Kasper. Ja, altså, det er mere 4 kroner! Åh, oh, ja. Okay, fint nok. Vi har Gollum 2.0 værd med hans 4 kroner. My precious. My precious. My master like. Ja, det er ikke nok råd til cola, slaver og pornoblad, som vi lavede nar med. Ah, nu må du lige styre dig. Jeg kan sagtens have en slave til 4 kroner. 2 øre. Nej, 2 kroner og 5 øre. Hvor finder du dit slaver hen? For jeg er lidt nysgerrig, for jeg vil også have de slaver. Det er faktisk ikke så svært. De er sådan lidt rundt omkring. Okay. For det er det meste nede i børnehaven. Der ved jeg, hvor jeg skal gå hen i morgen over lige for enden af vejen, der er den nærmeste børnehave bor her. Jeg bor overfor en børnehave. Jeg har ikke forstand på penge, så jeg først kan sige, jamen tag den der lille, my little pony klæde, så... Jeg har lov til at se My Little Pony på min Netflix. Okay. Jeg har... Jamen... Nej, det vil de ikke se. Jamen, jeg har altså også telefon. Du røven. Jeg har altså en iPhone 7. Du har kun en iPhone 1. Det er, sparker hende lige i hovedet. Du er ikke mig. Og så bliver man sur på en femmer. Du er ikke røven. Nej, men jeg hader sådan at gå på skolen, ikke? Og så ser jeg bare sådan... 0. klasserne går rundt med en iPhone 7, imens jeg har min Sony Xperia, der jeg ventede flere år på. Altså sådan, de har den bare så snart de starter i skole. Jeg fik ikke en telefon, før jeg gik sådan en fjerde eller noget. Så der har jeg det også. Så der har jeg det også, fordi jeg er bare... Så ser på sådan nogle små dumme rollinger, så du bare verdens dyreste telefon. Ja, altså sådan, så siger jeg, hvorfor går I ikke over og leger i alt for eller asociale, ikke? Så siger sådan... Vi er faktisk sociale, for vi er på de sociale medier. Små børn taler for klog. Nogle gange. Altså, prøv lige at høre jer. Den nye kommission er bare af mennesker. Jeg ved ikke, altså... Den er bare... ja. Jo. Jeg ved, at... jo, jeg har det på samme måde, som jeg har det der med mobiler med. Men nogle gange, at jeg står ude og kigger på computergrej, og bliver jeg udstillet på samme måde som de der børn, der render med en iPhone 7. Jamen, jeg havde også det der, sådan, så jeg er ude og kigge på computerting, ikke? Og så kommer der en lille dreng og siger til sin far, jo, den her computer, den er rigtig, rigtig god. Når den ikke er overhovedet. Og jeg sidder bare sådan og fniser lidt for mig selv, fordi jeg ved, det ikke er sandt. Og det er fordi... Ja, det prøvede jeg også på en tidspunkt, hvor jeg var i Elgiganten, hvor det var så... det var en mor og så sine to børn. Og så spørger de så om, nå, er den her bærbar god? Og så sidder han og siger, jo, den er rigtig, rigtig god. Den kan spille de her spil, Counter-Strike og sådan noget. Og så gik de sådan, jamen så er det den, vi skal have. Den koster 5.000 kroner. Mm. Og så gik jeg så hen og kiggede på den, og det var noget lort. Den ville godt kunne køre Counter-Strike, men jeg tror kun i medien eller andet. Og det var altså ikke sådan noget computer noget, som de ville have, kunne jeg godt fornemme det, de sagde. Ja. Det var også bare sådan, jeg var ude og kigge på computer, da jeg skulle finde ud af, hvilken computer jeg skulle have til min konfirmation, ikke? Lad mig nakke dem. Og så var det også sådan... Der var det, at så spørger man jo Elgiganten og alt det der. Hvad synes du er godt og alt det der? Og så siger sådan, lige meget hvilken computer du spørger om. Jo, den er rigtig god, den er rigtig god. Og sådan, ja, yeah, right, det sagde du også om de 4.000 andre, vi spurgte om. Ja, fortæl nogle computer, som der ikke er gode. Men det kan de ikke, fordi så fortjener de jo ikke nogen penge. Nej, og det er også bare sådan, så bliver de også fyret. De må ikke sige sandheden om deres produkter. De skal sælge det. Det er det, ja, deres job er. Men de må gerne sige, hvad... Fordi det er den Elgiganten, som der er ude i Slagelse. Der er der altså nogle af dem, som der faktisk er ret dygtige til. Til at sige, den her computer, den er god, men kun til arbejde med... Office og sådan noget, skriveprogrammer og sådan noget. Nå ja, men jeg har spille også mødt nogle folk. Og sådan, det er den altså ikke bygget til. Nu kommer der altså noget fedt, Niller. Gør det? Hvis du har været den her side. Så, men pas på med, hvor du går hen. Fordi den kan altså godt ramme dig. Kan jeg men, gå på den? Nej, lad være med det, fordi... Vi samler dig ikke op, hvis du dør af den. Hvor mange gange har I klaret den her mission?
En gang. Hvad er meget hedder det? Det jeg mente med det der med, hvis jeg er ude og købe computergrej. Wow! Det er fordi af, at altså med af nogle gange, kigge på et headset som eksempel. Og jeg så kigger på et headset til omkring 2.000. Og jeg står en, lad os sige, på 10 år, der også kigger på et headset. Oh. Og vil han godt have et dyre headset, men må ikke få lov af sin far. Og siger, ser han så på mig, og begynder at sige sin far, men ham der, han må få et headset til 20 kroner, nej til 2.000. Og får ham sådan halv af der faren. Kan han forkælde øje. Det kan han da blive ligeglad med, at du køber en headset til 2.000 kroner, og hans søn ikke må. Altså. Men det er bare det sjoveste af, et, jeg køber det for min egen penge, fordi at... Jamen, var det nogen, som du kendte? Nej. Men jamen, det, så kan det da vildt meget værdi, om så han kommer til at skrige ind i dag. Hvorfor køber du en dyr headset? Jamen, det irriterer mig bare af, det irriterer mig bare. Det giver da ikke noget logik. Ja, for jeg nogle gange kan vi, ja, det har vi snakket om, nogle gange kan vi irritere over små ting, men... Jeg blev bare irriteret over, at han begyndte at råbe op, at jeg var forkælet møgeunge med, at jeg får alt af min mor, mens jeg ikke havde min mor med, og jeg var over 18 år gammel. Så hvad? Jamen, så er det da bare fra start af, jamen, så er det ham sådan, der er syg i hovedet. Undskyld mig. Ja. Det er ikke noget dumt, det er ikke noget, det er bare noget, som du skal grine over og sige, ja. Så tja! Jeg har meget svært med at grine. Så, hvornår respawner du? Jeg er tilbage. Det der med dig, bliv her! Kasper er død af den der store motorsav. Ja, jeg er død af det to gange, fordi jeg hoppede op på de forkerte tidspunkter. Jeg troede, I sagde, at man ikke skulle hoppe. Det ved jeg godt, men det var jeg nødt til at få slået nogle af dem der store mere. Bare fordi vi siger, at vi ikke stald, kan vi stadigvæk godt fejle. Hvor er I henne? Det er det hul, du. Hvor? Hvad for en hul? Der er sådan et stik, jeg hul. Der er der ikke nogen hul. Jeg kan ikke finde Kasper, kig på kortet. Kan du se den grønne pil? Ja, hvis jeg hopper ned, så dør jeg. Der er du. Nej, jeg er her. Ja, kom nu, Lilla. Du er simpelthen for langsom. Du bag mig, din nød. Hallo. Hvem døde? Hvem døde der bort? Stop lige. Det skal lige diskuteres, det her. Nej, du render bare videre. Jeg er ikke dum. Jeg er ikke dum. Nej, Lilla! Du siger dit mor og far. Jeg er ikke sammen, mor. Og nu er... Ja. Nu er vi klar til at dø rigtig, rigtig mange gange. Piu, piu, piu. Kan jeg bare ikke stå herop? Hvad fuck er de for ad? Hvorfor er de så ulækre? De er også med i Destiny. Jeg har slet ikke savnet dem. Piu. Ah, det var easy nok, nå. Ja, det var easy nok, jo. Lad os gå ud og tage en kop kaffe. Kom op, min what the fuck? Ah! What the fuck er det? Er det sådan... Transformers 2, som der aldrig får lavet? Ja, Transformers 2, som der faktisk er god. Ja! Altså, den Transformers film, der var lort i år, den har fået en bedre udgave, den hedder Destiny 2. Nu mangler vi bare historien. Ja. Skyde dag. Lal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 
skriger som små piger. Vi kan ikke klare den her. Det kan vi simpelthen ikke. Jo. Vi er ikke gode nok. Det tror jeg simpelthen ikke, vi er. Jo. Nej, vi er ikke. Du skal bare tro på os, Kasper. Altså, vi er blevet købt ind i en high-level mission som low-levels. Nej, for vi er high-level. Problemet er... Det er ikke nok, men vi er lortegear end den level, vi er i. Please. Altså, med det item-level, vi har, og de stats er det for... The fuck? What the f... Er det nu allerede? Ja. Jeg er nødt til at skifte farven. Så er vi svaret til cirka en level 10. Hvorfor fanden skal jeg med så meget liv, når jeg lander hernede? For fuck... Jeg har rækket kun benene inden skud. Og han er immun til de her skud. Hvorfor skyder jeg ham med dem? Nej. Der er på et tidspunkt, hvor han... Sig til, når det der røde noget kommer. Okay, der. Nu.
Tak, Niller. Jeg er død. Oh my fucking god, Niller. Kan jeg så revive mig? Tak. Løb! Slå mig en tjeneste. Jeg husker den tjeneste. Jeg lavede tre gange. Niller! Jeg brugte mit liv på at redde en anden. Nej, Kasper, gå over og redde os, hvis du kan. I er døde? Ja! Okay, jeg går og redder Anders. Jeg kommer ret. Holy fuck. Jeg fælder ham her og kæmper lidt. Lalalalalala. Fælder. Vi kan ikke kæmpe ham her. Angreb! Jeg har simpelthen dårlig våben på mig. Okay, jeg ved dø. Vi skal bare dreje rundt. Det er den eneste måde, vi kan vinde på. Jeg tror, en god strategi er at dræbe de små, så vi kan få vores ultimative tingling der hurtigere. Det er en god idé. Og så smadrer vi dem. Nu skifter vi sted. Nu kommer vi til sidste stadie, tror jeg. Brug jackpacken! Ja, hop inden du lander. Nå tak, det var dejligt lige for det vidste. Det sagde vi også sidste gang! Nej, det hørte jeg ikke. Men så betyder det ikke, at vi ikke sagde det. Nej, det hørte jeg ikke. Nej! Jeg hvor blev han af? Hvor er han? Altså, han er det eneste store. Hvor er han? Han står helt stille. Det er murstenen i min tumpe. Han er en umulig oversag. Oh shit, jeg kan ikke se noget! Han er blevet blå. Oh god, han sigter på mig. Pas på med det, fordi du bliver blindet. Jeg bruger allerede briller, jeg tror ikke det er så godt, hvis jeg bliver blindet også. Ah, hold ikke, det kommer til at gå. Nej. Okay. Jeg tror, han kommer i sidste fase nu. Fordi hans liv er delt op i det sidste, han har. Ja, men jeg skal lige have noget liv. Oh my god, jeg vil dø. Du skændte dig! Ja, det er jeg i gang med, men der er folk, der skyder fra alle vejen. Jeg skal også til at... Wow! Altså, vi er klar, det er bedre end sidste. Yes! Han blev sådan skubbet tilbage på en eller anden mystisk måde. Oh shit, nu løber han hurtigt. Han er nok blevet til The Red Hulk. The Red Hulk. Ja. Oh shit, jeg bliver... boldbollet her. Shit. Jeg tager i hvert fald de lille små. Shit. Og det er dårlig vej. Ja, vi er nødt til at stå, sådan en nogenlunde op ad hinanden. Ja. Men vi må heller ikke stå for tæt på hinanden, for hvis han skyder den der raket af det, så rammer ja, han bare sådan. Ja, så rammer den også alle så. Okay, løb! Vi mangler så lidt! Åh, sådan der! Kom så! Oh god, jeg ved dø! Løb væk! Niller, din nød! Wow! Nu springer robotterne sig selv! Hvad? Ja, de laver kamikaze. Ja, kamikaze-robotter nu. Oh shit, altså, nu kommer han herind! What the fuck, jeg sad fast! Jeg føler ikke, han tager headshots skade længere. Nej. Det gør han ikke! Han har mistet hovedet! Ah, det var da og super. Og nu har jeg mistet min krop. Døde du? Ja. Pas på! Har man ikke granater længere? Jeg synes, man havde granater i etteren. Der har du også! I hvert fald som med Hunter og Tank. Med en Warlock, der har du energikugler. Hvordan skyder man dem af? Det ved jeg ikke på tastaturer. Jeg spiller på controller. Nå. Så må jeg finde ud af det. Han er godt nok gået tæt på en. Hvad sker der for ham?
Han kan ikke se noget. Han har mistet fod. Oh shit, de der skulle springe i luften. Ej, fuck, jeg røg ned. Han er virkelig tæt på at dø. Tak. Wow! Nej! Nogen der har sådan rocket launcher eller der noget grenade launcher? Nej! Han er død! Han er så død! Yes! Jeg sidder også. Okay, superangreb, den bruger jeg. Fuck det. Åh, se. Og så kommer bossen, den rigtige boss frem. Vi fik noget! Jubi, vi fik noget, som vi ikke kan bruge til noget alligevel. Og det er, at det bliver resettet i morgen. Jeg dræber mig selv, vi ses. Jeg dræber mig selv. Jeg håber ikke, bossen kommer. Og kommer bossen bare spawnet op i hovedet på os, bare udgrøder os alle sammen. Yeah. Så nå, du tror, du har klaret bossen. Her er bossen. Ja, her er bossen. Hvad fanden var det for en spil? Det kan jeg ikke engang huske, men det er også sådan en, hvor man tror, man har vundet bossen og sådan noget. Og så puff, så kom den der. Åh, oh, det gik da meget godt for os alle sammen. Hold det kæft, du slog mange ihjel, Nilla. 165, det var cirka dobbelt så mange, som vi slog. Det var det samme, som vi slog ihjel. Jeg elsker at dræbe. Jeg ved, i Capcom, i Capcom, de har lavet det værste DLC. Det er, at hvis du, der du så er sidste bossen i spillet, og det er engang slutningen af sidste bossen ligger i en DLC. Ja, okay. Wow. Nå, men nu ved jeg ikke, hvad der kommer til at ske nu. Men tusind tak, fordi I så med på Destiny. Det var sgu sjovt og hyggeligt, og forhåbentlig kommer alt til at fungere, som det skal. Så I må have en pragtfuld dag, og husk at like, subscribe og tjek de andre ud. Farvel. Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No. She messed with the temperature. Horrible.